Første gang jeg mødte Allan Flyvbjerg, efter han var tiltrådt som ny dekan, kiggede han mig dybt i øjnene. Hans øjne funklede. Han sagde til mig, er det altid sådan her? Det er jo mega fedt. Der blev jeg så glad, for den begejstring, Allan Flyvbjerg gav udtryk for, deler jeg 100% med ham. Situationen, jeg snakker om, er første studiedag. Allan var ny dekan, og jeg var en af studievejlederne, og vi skulle sammen tage imod de nye studerende. Det var en første studiedag, som alle vi nye kandidater oplevede den for 6, eller nok nærmere 7-8 år siden. Vi skulle møde klokken 8.00 sharp i Stakladen. Vi ventede ved den store lukkede dør, indgangen til vores nye liv. Så skete det. Dørene åbnede sig. Jeg blev mødt af 30-40 tutorer iført blå OP-tøj, masker og hårnet. Mine tutorer råbte og hujede, da de fandt ud af, at netop jeg var deres holds nye russer. Det blå OP-tøj og al begejstringen, vi oplevede første studiedag, synes jeg har gennemsyret hele vores studietid. Vores festforening, Umbilicus, dem vi alle så op til, satte boden andre på anlægget, og vi dansede på bordene til langt ud på natten. Vi drak mange øl i fredagsbaren. Vi fik alle vores helt egen knoglekasse med vores helt eget skelet. Vist nok en inder. Nogle gav endda skelettet et navn, som for eksempel Ben eller mit eget, Paul. Vi lærte, at det hedder scapula og ikke scapula, at det hedder epicondylus og ikke epicondylus, og vi lærte lange og også lidt seje navne, som vi kunne prale med på kollegiet, som for eksempel sulcus tendinis, musculi flexoris, halosis longi. Medicinstudiet har i den grad været et sted med et stort og stærkt fællesskab. Der har været et rigt foreningsliv. Mulighederne har været mange. Medicinstudiets to særligt smukke blomster er Kapsejladsen og Medicinrevyen. Kapsejladsen, som normalt og bør vindes af os medicinere, og som nu er det største arrangement i hele Aarhus. Medicinrevyen, Danmarks største studenterrevy. Der har været et utal af fantastiske sketches og sange. En af sangene fra efterårets revy var en rap battle mellem kirurger og intern medicinere, hvor kirurgen sang, ikke medicin, jeg vil operere, jeg vil operere, ikke medicin, jeg vil operere, jeg vil operere. Det fantastiske var, at inde i midt i salen, der sad alle vipperne, overlægerne og professorerne, og i fællesskab med os studerende, sang med og kastede håndtegn. Begejstringen blev delt til fulde. På 8. semester var vi i klinik. Hvor har det været lærende og givende, specielt de dage, hvor man mødte den engagerede og passionerede yngre læge eller overlæge, som tog os under sin vinge og delte ud af sin store viden. Dem husker vi sikkert alle. De var med til at give begejstringen for faget videre. På 12. semester har vi læst rigtig meget, men vi har også lært utrolig meget. Vi er blevet dygtige. Det kan vi godt være stolte af. Hvor har vi været solidariske, gode til at hjælpe hinanden, støtte hinanden, hæppe på hinanden og give hinanden gode råd til eksamen. Vi har lavet et utal af små finurlige jokes om det ellers noget tunge pensum. Jeg synes, det har været en helt fantastisk oplevelse at være på 12. semester med netop jer. Jeg håber, at vi vil huske den respekt, vi har udvist over for hinanden her på 12. semester, når vi i fremtiden skal arbejde sammen som læger. Nå, det er nu blevet tid til at citere vores siden i går daværende sundhedsminister Astrid Krag. Livet er jo ikke kun fredagsslik og flødeskum. For udover det blå OP-tøj og al begejstringen, var der også en anden ting, jeg lagde specielt mærke til første dag på studiet. Det var vores studievejlederes tale. Vores daværende studievejleder sagde meget rammende, men bestemt ikke særlig elegant, følgende. Tid gange røv er lige sandsynligheden for at bestå eksamen. Hvor har der været meget tid gange røv?
For eksempel kan jeg huske en fredag aften sidst på 5. semester. Jeg sad på 4. sal i medicinerhuset klokken cirka 3:30, midt i en dunst af sved og gamle prutter. Jeg svedte over forskellen på MHC klasse 1 receptorer og MHC klasse 2 receptorer. Og det næste, der skete, var umt. Det var en bilikus, der satte båden andre på anlægget, for nu skulle der danses på bordene. Det eneste, jeg kunne tænke, var, umbilikus, kan I da for pokker ikke se at blive voksne? Efter 1½ time i larm, gik jeg ned i fredagsbaren og greb en øl. Endelig fyraften. Der fandt jeg trøst. Jeg så en lille gruppe første semester studerende tabe knogletapper og dutter på deres lille inderskelet. Scapula, epicondylus. De har tilmedgivet deres skeletter fjollede navn som Ben og Paul. Da tænkte jeg for mig selv, godt det ikke er mig. De aner ikke, hvad de er gået ind til. På 8. semester i klinik havde jeg siddet og svedt en hel dag over min første kirurgisk indlæggelsesjournal. Jeg havde langt om længe fået fat i kirurgen, som skulle supervisere min journal. Og han sagde til mig, jeg har desværre ikke tid, da jeg skal på operationsstuen nu. I det han vendte sig for at gå, kunne jeg se i hans ansigt, at han med sin indre stemme sang, ikke min journal, jeg vil operere, jeg vil operere, ikke min journal, jeg vil operere, jeg vil operere. Adjø, sagde han. Fjols, tænkte jeg. Jeg kunne mærke frustrationerne blusse op i mig. Her i efteråret på 12. semester har der i særdeleshed været dømt tid gang røv. Hvor har vi slidt i det? Hvor har det bare været sindssygt hårdt? Vores lunte har været kort, og det helt store pres kulminerede på dagen, hvor vi modtog vores KPU-nummer. Flittige studerende blev afløst af en blanding af enten meget lettede eller meget frustrerede studerende. Jeg har sidenhen tænkt på, at hvis man lavede en tv-optagelse af dagen, så er jeg sikker på, at yngre studerende ville sidde clean til skærmen og følge med i gyseren. Nogle forslag på, hvad sådan en udsendelse kunne hedde, kunne for eksempel være vild med dit KPU-nummer, for lækker til dit KPU-nummer, græsende KPU-nummer køber, de unge KPU-nummer trækker, husk lige KPU-nummeret, eller KPU-nummer 357, sommer i Sonny Thisted. Jeg er sikker på, at det vil blive en ren seersluger. Jeg tør sige det her, fordi at jeg ved, at de fleste af jer er kommet et sted hen, som i hvert fald på nuværende tidspunkt er glade for. Men nogen er ikke. Nogen er kommet meget langt væk på trods af en lille nystiftet familie. Jeg håber alligevel, at I kan få det hele til at hænge sammen. Efterhånden er det gået op for mig, at det blå OP-tøj og al begejstringen og tid gang røv og alle frustrationerne egentlig er en ret god beskrivelse af, hvordan medicinstudiet har været. Vi har selvfølgelig vores helt eget personlige blandingsforhold. Personligt synes jeg klart, at begejstringen har overstrålet det hele, men stadig med en skarp og markant kant af frustrationer. Nu står vi her i dag. Vi er færdige, og blot et håndtryk for at være læger. I ønskes alle sammen et kæmpestort tillykke. Jeg synes også, at vi skylder en speciel tak til vores kærester, eller måske endda kone eller mand, for al den enorme overbærenhed, de har udvist. Vi kunne ikke have klaret det uden deres helt enorme støtte og opbakning. Og til jer forældre vil jeg sige, det er helt okay at være stolt i dag. Det er der god grund til at være. Så vil jeg gerne personligt sige tak for, at jeg har haft muligheden for at holde talen her i dag. Det er jeg meget glad for. Og til sidst en stor tak til vores dekan og vores studieleder og AU, for at vi har haft muligheden for at tage medicinuddannelsen netop her i Aarhus. Nu har vi haft fri et par uger, altså sådan helt fri, og det har været tid til at træde et skridt tilbage, fordøje det hele og tænkt, hvad har jeg lært? Hvordan var det? Hvad nu? Hvordan er det overhovedet at være læge? Og hvordan bliver jeg en god læge? Det er i hvert fald nogle spørgsmål, jeg har tænkt utrolig meget over de sidste uger. Og det er det, resten af talen skal handle om. Hvordan bliver vi gode læger? Det er et forholdsvis stort spørgsmål at besvare,
Og jeg har tænkt længe over, hvordan jeg skulle gribe det hele an. En ting vidste jeg i hvert fald. Jeg havde ikke selv svaret. Derfor skrev jeg til en række personer, som jeg tænkte, der ville være helt perfekte til at svare på spørgsmålet, hvordan bliver vi gode læger? Det første svar fik jeg allerede inden for 24 timer. Det var fra Gösta Pettersson. Gösta Pettersson er svensk hjertekirurg. I 1990 udførte han den første hjertetransplantation i Danmark, og sidenhen har han arbejdet i USA på Cleveland Clinic som et af verdens førende hospitaler. Han skrev: "Kære Niels Brix, den gode læge har god medicinsk viden og kender begrænsningen af sin viden, og har dermed evnen til at erkende, at andre kan bedre. Den gode læge har mod kombineret med dømmekraft, har empati kombineret med evne til at kommunikere med patient og pårørende, og har dermed evnen til at få patienten til at føle sig betydningsfuld og fuld af tillid til, at lægen vil gøre sit bedste for ham eller hende. Den gode læge bekymrer sig mere om, hvordan det skal gå patienten, end for ham selv. Han er ærlig, og med ærlig mener evnen til at genkende, indrømme og forstå egne svagheder, og være ydmyg nok til at lære af egne fejltagelser. At være læge er ikke kun en profession, men en livsstil, en holdning og en passion." Det er tydeligt, at Justas billede af den gode læge udspringer af hans årlange erfaringer med kontakten til den enkelte patient. Men hvordan ser den gode læge ud, hvis vi træder et skridt tilbage og ser det hele i et helikopterperspektiv? Svaret kom allerede dagen efter, hvor telefonen ringede. Det var Jens Christian Dyrhus, som var i den anden ende. Dyrhus har tidligere igennem mange år været leder af Klinisk Institut, og dermed været vejviser for en stor del af den sundhedsvidenskabelige forskning på AU. Det første Dyrhus sagde til mig var: "Nå, så det er dig, der har fået aben." Og der kunne jeg selvfølgelig ikke svare så meget andet end ja. Og Dyrhus fortsatte: "Jeg vil håbe, at undren og nysgerrighed kommer til at gennemsyre det hele. At vi finder tilfredsstillelsen ved hver dag at kunne sige, at vi er blevet lidt klogere. At vi hele tiden er åbne for det uventede. At vi erkender, at vi har forpligtelse, ikke blot på national plan, men internationalt, fordi vi er så gode til det med videnskab. Nummer 3-4 i verden, og suverænt de bedste i Norden. Det vigtigste for mig er, at lægerne i morgen i tiltagende grad bliver optaget af sin arbejdsrolle som en livsstil. Jeg tror og håber, at vores fokusering på tid og timer vil blive afløst af lyst. Jeg ved, at det kunne blive en udfordring i forhold til livet udenfor, men livet udenfor kunne måske blive en del af livet indenfor igen. Jeg havde egentlig altid troet, at man enten måtte vælge, om man ville leve for at arbejde eller arbejde for at leve. Begge dele lyder så kedelige i mit hoved. Efter at have snakket med Gösta Dyrhus, lød det jo nærmere som om, at man bør vælge begge dele på én og samme gang. Jeg synes, det lyder som den ideelle løsning på problemet. Tænk sig, hvis livet som læge, privatlivet og familielivet fungerer afbalanceret i én helhed. Men så kom pessimisten alligevel op i mig. Det lyder godt nok svært. Kan man overhovedet det? Der gik ikke mange timer før den næste mail poppede ind i min mailbox. Det var fra praktiserende læge Gunvor Lillevang. Gunvor har beskæftiget sig meget med valg af lægeligt speciale. Måske havde netop hun svaret på det spørgsmål. Hun skrev: "Kære Niels, mit gode råd er, at I hver især som nyuddannet og i resten af jeres arbejdsliv pejler efter glæde og engagement. Søg hen i specialer og opgaver, der gør noget godt for jer som de mennesker, I er, for på den måde har I mest at give af til andre. Håber, du kan bruge det. De bedste hilsner, Gunvor Lillevang." Det synes jeg faktisk godt, jeg kan bruge til noget, Gunvor. Det er selvfølgelig ikke en endelig løsning på problemet. Sådan en findes nok ikke, men alligevel en god guideline. Pejl efter glæde og engagement. Jeg ringede til Pernille Urup, en gammel ven fra studiet. Hun har været læge siden sommeren 2010 og er nu på barsel med sit andet barn. Kan vide, hvad hun vil sige til det at få arbejdet og familieliv til at gå op i en højere enhed. Hun fortalte mig: "Det er faktisk ikke helt let. Personligt følte jeg først, at det lykkedes for mig under min introduktionsstilling. Der kunne jeg sige til mig selv, at jeg var både glad for arbejdet og mit liv derhjemme.
Altså sådan rigtig glad for begge dele. Og vigtigst af alt, man skal kunne tage vare på sig selv, før man kan tage vare på andre. Der er altså lys for enden af tunnelen. Vi skal bare ikke sådan forvente, at vi kan få det hele til at fungere sådan lige med det samme. Jeg synes efterhånden, jeg har fået et ret godt billede af, hvem den gode læge er, og hvordan man bliver en god læge. Men hvad siger modtagerne af den medicinske behandling? Patienterne, hvad siger de? Den første patient, jeg fik i røret, var Mogens Kofod, som har uhelbredelig prostatakræft gennem 4 år. Han fortalte mig, den gode læge bør have en god faglig viden, men er samtidig bevidst om egne begrænsninger og ydmyg nok til at søge hjælp hos andre, som ved mere. Dermed fratager den gode læge sig rollen som almægtig. Den gode læge er ærlig, indrømmer fejl og lærer af dem. Den gode læge kan forvalte den knappe tid, så for eksempel fremlæggelsen af en uhelbredelig kræftdiagnose, som det desværre skete for mig, ikke udføres på 7-10 minutter af en læge, der tripper for at komme videre til næste patient. Og husk, der er en grund til, at vi er født med 2 ører, men kun 1 mund. Det er jo præcis de samme karaktertræk, vi har hørt fra lægerne, men det må også være et udtryk for, at det ofte ikke lykkes for os alligevel. Min sidste kontakt var til familien Rasmussen fra Roskilde med 2 børn. For 4 år siden fik lillesøsteren Ella leukemi. Moren fortæller om sit syn på det gode læge-familieforhold, for det er jo netop hele familien, og ikke bare barnet, som bliver ramt af sygdom. Hun skriver, et godt læge-familieforhold er et ærligt læge-familieforhold, i øjenhøjde og med gensidig respekt. Vi som forældre til Ella er det eneste gennemgående plejeteam i hendes behandling, og det eneste, vi ønsker som nære pårørende, er at blive betragtet som en tænkende ressource. Brug os. Det sker desværre sjældent. Men når det gør, føler vi os trygge. Selv på intensiv i respirator under ukontrollerede lungeblødninger. Det drejer sig netop om at blive hørt. Ikke hele tiden få smækket i hovedet, jeg hører, hvad du siger, men virkelig blive hørt og inddraget i sit barns behandling. Og det tror jeg på, at de fleste læger er i stand til. Men dårlige arbejdsforhold umuliggør det desværre ofte. Der bør være tale om et samarbejde. Vi samarbejder om at få Ella rask, os og lægen. Jeg har lovet mig til prøver, som lægen ikke vil tage, med positivt udfald. Jeg har råbt, skændt og kastet kopper i hovedet på personalet, hvis jeg var frustreret. Jeg ønsker ikke at være en heks, men jeg har været nødt til det, for det er min datters liv, der står på spil her. Og det vil jeg gerne have, der bliver taget alvorligt. Er jeg tryg? Er hun deroppe? Så simpelt er det. Det er en meget klar opfordring. Inddrag patienten i behandlingen. Jeg håber, vi alle vil have det i baghovedet, når vi lige om lidt står ansigt til ansigt med patienterne. Vi er nu igennem alle synspunkterne på den gode læge. Jeg håber, I er blevet lidt klogere. Jeg er i hvert fald. Selvom det er næsten umulig opgave at samle alle trådene, vil jeg alligevel forsøge at komme med et samlet bud på den gode læge. Rammen for den gode læge bygger på en solid base af arbejdsliv i balance med familien og privatlivet. Måske endda helt sammensmeltet, selvom det absolut ikke er let. Ved at pejle efter glæde og engagement, kommer begejstringen og passionen. Lægelivet bliver til en livsstil og en holdning. Herfra kan den gode læge udspringe. I forhold til den enkelte patient er den gode læge karakteriseret ved at have stor faglig viden, men er ydmyg nok til at erkende egne svagheder, er ærlig, indrømmer fejl og lærer af dem, er lyttende og empatisk og inddrager patienten i behandlingen. Den gode læge udvikler sig konstant, bliver dygtigere, er nysgerrig og åben for det uventede og varetager ikke kun den enkelte patients, men alle patienters interesse. I virkeligheden er det måske slet ikke så svært, som jeg havde gået og troet. Vi skal vel egentlig bare fortsætte samme kurs, som vi har haft siden første studiedag, hvor vi blev modtaget af vores tutorer i det blå OP-tøj og al begejstringen. For at runde denne pointe af, vil jeg gerne læse det sidste op fra mailen fra Gösta. Nogle ord fra dagens tur til arbejdet. Sunday morning, waiting to do a double lung transplantation on a young patient with end-stage lung disease. Still happy I am able to do it. The good surgeon has strong legs and a good back. Hilsner, Gösta Pettersson.
Tænk sig, hvis vi alle bliver lige så begejstrede, engagerede og passionerede som Gösta, på trods af så mange år ude i det virkelige lægeliv. Hvis det lykkes, er jeg overbevist om, at vi alle bliver gode læger. Endnu en gang et kæmpestort tillykke til jer alle sammen. Vi bliver skide gode.